Ståle, i den her i forvejen lidt amputerede opstart, der har du jo en masse af sted med landshold, og så har du taget en masse, eller nogle U19-spillere ind. Hvad er det for en uge, den her? Det er jo en lidt sådan svær uke i forhold til at forberede holdet taktisk, men vi jobber med de spillere, som er her, og så må vi jo, de spillere her, må spille på et større bane, og så må vi ta inn noen av de unge spillerne. Så er jo mange av de unge spillerne også vekk med landsholdet, så det er litt komplisert, men det går fint. Så er der fridag i morgen, men jeg hørte også instruere dem i, at hvis de har det mindste, så er det selvtræning og fys og så videre? Ja, det sier seg selv at vi har økt loaden ganske kraftig på, i hvert fall på en del spillere nå, så da de får en fridag i morgen, så er det viktig at de laver det de skal lave da, men at de måske kan hvile hodene deres og ikke komme på nummer 10 hvis de kan ta en rolig løpetur, sykkeltur eller komme i turti og få en massage for eksempel. Du har hentet en stopper i Grækenland. Kan du sige et par om tankerne bag det? Tankene bak det er at vi må ha 4 stoppere, og at vi har finnet en stopper som vi tror kan spille en viktig rolle for oss. Han har alle forutsetninger for det, så er det opp til meg som trener å få til det. Mo har du taget i truppen og givet ansvar meget tidligt, og han har måske manglet lidt det der med at få slutprodukt på og lige træde det sidste step op i de voksnes rækker. Nu er han så med landsholdet for første gang og afgør kampen. Hvad tænker du om det? Jeg tænker, at han er for voksen til at spille på det U19-landsholdet, at den tid er. Så jeg lader mig ikke imponere, at han scorer et mål mod Tyskland i U19. Det havde jeg forventet. Så han skal et step eller to op, tænker du? Jeg tænker i hvert fald, at U19 er noget, han er færdig med. En uge længere inde nu i preseason. Hvordan er dine tanker frem mod sæsonstart her om en god uges tid? Vi gør alt, vi kan for at være så klar som muligt. Vi ved, at det her er en meget, meget speciel opstart. Vi håber, at alle spillerne kommer skadefri hjem fra landsholdene, sådan at vi kan få alle sammen på banen de sidste 3 dagene før Odense. Og så lige det allersidste omkring alle de her transfers og rygter osv. Vi får rigtig mange spørgsmål. Også nogen, der siger, spørg Ståle. Hvordan kan spillersituationen se ud? Nej, det er ikke noget på trappene der nu. Altså, vi ser på troppen hele tiden. Men det vigtigste for os er at jobbe med de spillerne, som er her nu. Så er vi altid åbne, hvis det noget skulle dukke op, som vi ser, at vi kan bruge. Men med en stopper i truppen, er du sådan fornøjet? Altså, har du truppen til den nye sæson? Vi har i hvert fald kontrol nu med at få den fjerde stopperen ind, for Ragnar kæmper fortsat med sit helbred i forhold til at han er ikke skadet, men han har svært ved at, hvad skal vi sige, tåle den intensiteten, som man gerne skal tåle i det, på det niveau, vi spiller. Og så må vi bygge sakte, men sikkert på Ragnar hele vejen. Så vi føler i hvert fald, at vi er i kontrol. Og nu du så selv lige nævner skadesituationen. Kaufmann stadig lidt ude efter det der, du kaldte en drengeskade, en forstuning eller sådan noget. Kan du sige lidt om ham og Santos? Den Kaufmann-skade er en skade, alle fodboldspillere får 10 gange i løbet af året. Altså, du ruller en ankel, og han er klar for træning på søndag. Og Santos? Santos er trænet for fuldt i dag. Selvfølgelig ikke fysisk i topform, fordi det er rigtig mange måneder siden vi var på Brøndby stadion. Så det er jo den sidste gang han var i aktion. Så, men Santos har trænet fuldt med de sidste 3-4 dagene, og så er det vel da Thomsen med skuldre selvfølgelig som har operert, og Bøjlesen som sakte men sikkert skal bygge sig op igen. Det er jo heller ingen stor skade, men nu er det skjedd at han har den lille feelingen lidt for ofte, så vi passer oss så det ikke blir en stor skade. Det er jo noe han fikk i Manchester-kampen som på mange måter han var klargjort fra, og så napper det, eller så kender han det lite grann, men det er ikke noen stor skade der. Ja, han var ikke ude i dag. Han er i kælderen. Ja, han er kører sit individuelle løb. Måske skal han ud her senere i dag og løbe, det ved jeg ikke. Jeg har ikke rehab-ansvar. Tak, Ståle.